Ja. Som en mobiltelefon. Ja, med det kan det hele. Og ja. Alle mulige programmer, der ligger i. Den koster 6.000 kroner. Ja. Den kan det hele. De har alle sammen fået sådan en i firmaet. Ja. Men den her, den koster kun 1.600. Nå. Med alting. Nå, nu skal du se her. Nu kan du se. Nå. Men det kan vi jo vente.